Mange elever i 9. og 10. klasse oplever udfordringer, når de skal vælge ungdomsuddannelse. Forskningen viser, at nogle kæmper med forvirring og stress. En af grundene er det store fokus på valget. Eleverne føler sig presset til at vælge at følge med vennerne, til at følge forældrenes forventninger om valg, og til samtidig at følge samfundets normer om, at valget skal være rigtigt første gang. Og problemet med kun at fokusere på valget er, at mange ender med at føle sig presset til at vælge noget, der ikke giver mening for dem selv. Mange falder fra og vælger i bedste fald om, fordi de ikke har truffet et selvstændigt valg. Et valg, de kan se sig selv i. Vi har allerede rigtig mange gode aktiviteter og værktøjer, der skal støtte eleverne i at træffe deres uddannelsesvalg. Men vi skal ændre perspektiv fra selve valget til at fokusere på læring. Eleverne skal lære at vælge selv, og det kalder vi karrierelæring. Grundstenen i karrierelæring er, at et velkvalificeret valg kræver, at eleven allerede fra 7. klasse, eller endnu tidligere, udvikler 4 færdigheder. Jeg opdager og får indtryk og information nok til at komme videre. Jeg ordner informationen på en meningsfuld måde, så jeg bliver klar over forskelle og ligheder. Jeg fokuserer på, hvorfor det er vigtigt for mig, så jeg ved, hvem og hvad jeg skal være opmærksom på. Jeg forstår, hvordan tingene hænger sammen, og kan forklare, hvilke handlinger, der fører til hvad. For at øve disse færdigheder, skal vi indarbejde job- og uddannelsesaktiviteter i undervisningen, så de ikke står alene. Gennem forberedelse og efterbehandling fokuserer karrierelæring på at udvikle elevernes evner til at reflektere over deres oplevelser. Sådan kan de lære sig selv bedre at kende, uden at blive afkrævet et valg. For eksempel hvis en biologilærer besøger en medicinalvirksomhed med klassen for at tale om vaccinationer, så kan den rette forberedelse også lægge op til spørgsmål og samtaler om arbejdslivet hos virksomheden. For eksempel hvilken uddannelsesbaggrund de forskellige medarbejdere har, deres værdier og hvad der er det sværeste i løbet af en arbejdsdag. Gennem refleksion, gruppearbejde og udveksling åbner vi både vores fag og job- og uddannelsesaktiviteterne for karrierelæring. Vi motiverer eleverne til at gå på opdagelse i muligheder, de måske ellers ikke ville have mødt. Vi udvider deres perspektiver på uddannelse og giver dem indblik i forskellige arbejdsliv. Og vi giver dem erfaring, der styrker deres evne til at opdage, ordne, fokusere og forstå, både nu og i fremtiden. Aktiviteter skal lægge op til samtale og refleksion. Og derfor er det vigtigt, at ikke kun vi stiller de rigtige spørgsmål, men også lærer eleverne at stille de rigtige spørgsmål. Forskellige spørgsmålstyper sætter nemlig gang i forskellige refleksioner. At spørge direkte, var det så noget for dig, lukker ned for elevens læring. De afkræves en konklusion inden en refleksion. I stedet kunne vi for eksempel spørge, hvad var din opgave? Hvad overraskede dig? Hvad lærte du om dig selv? Stemte det overens med dine forventninger? Med undersøgende, udvidende, afprøvende og handlingsorienterede spørgsmål åbner vi for elevens nysgerrighed, understøtter læring og udvider perspektivet. Og det er ikke noget, den enkelte lærer står alene med. Samarbejdet mellem lærere, UU-vejledere og forældre er grundlaget for elevens karrierelæring. Og vi skal søge en endnu bedre relation mellem skolen, virksomhederne, uddannelsesstederne og elevernes familier. Man kan se karrierelæring som et puslespil, hvor ingen kender motivet endnu. Måske har eleven sat et hjørne på plads, og kanten er godt på vej. Men for at brikkerne kan danne et billede, der giver mening, et billede eleven kan se sig selv i, skal mange forskellige brikker afprøves i kombination med hinanden. Det er nemlig kun eleven, der kan mærke, om brikkerne passer sammen. Find inspiration til karrierelæring i bogen Udsyn i udskolingen og få konkrete eksempler på læringsaktiviteter, samarbejdsmodeller og elevsamtaler her.